Ja. Hvad kan vi forvente os af dig? En god kamp og det hele. Ja. Du er i form i øjeblikket? Selvfølgelig. Ja. Du har lige været til stævne? Ja, lige godt. Prøv at fortælle om det. Jeg har bokset to kampe mod den første kamp mod Wales. En stærk modstander. Vinder kampen. Nummer to kamp bokser jeg mod England. Mod en høj englænder og vinder også. Kom herover til spejlene, så laver vi en lille lang række. Ved du, hvem du skal møde her til hjemmestævnet? Nej, det ved jeg ikke. Nej. Men du er sikker på, at du vinder? Ja, selvfølgelig. Hey! VRK! Tak for jer. Selv tak.